Åh, den seje. Den perfekte undervandsvalpeudforsker. Jeps, og den er perfekt til at hjælpe os med at lede efter strandskaller i havet. Hop ombord! Nå, hvor skal vi egentlig hen? Altså, hvis strandskallerne findes i havet, så må vi jo bare gennemsøge hele havet, indtil vi finder en. Gennemsøge hele havet? Psst, pærligt. Okay, Rolly. Sejl os ud. Ej, ej, bingo. Altså, hvis jeg fik en sandkrone hver gang en bad mig om at gennemsøge havet, ville jeg have en sandkrone. Vi har lidt i evigheder, men der er ingen strandskaller. Hvem kunne vide, at havet var så stort? Måske ved de fisk, hvor man kan finde nogle strandskaller. Nu skal jeg spørge dem. Undskyld mig. Er der nogen, der har set nogle strandskaller heromkring? Hørte du en mærkelig lyd? Det ved jeg ikke. Måske hørte de mig ikke. Jeg skruer lige op for lyden. Det er en prøve, det er en prøve. Er den tændt? Hej, fiskevenner. Nå, jeg tror, højtaleren virker bedre på missioner over havets overflade. Det er okay, Kia. Se. Jeg kan se strandskaller længere fremme. Den seje er for stor til at komme igennem klipperne. Men det er vi ikke. Betyder det, hvad jeg tror, det betyder? Dykkerudstyr! Bjeffle bjef, se lige alle de skætter. Er der ikke, der ligner Anders? Nix, de er ikke skinnende nok. Der var en kriblekrabbe i den skal. Nogle krabber bor i skaller. Det må være dens hjem. Undskyld, kriblekrabbe. Tilbage til eftersøgningen. For rød, for brun, for grøn, for skildpadder. Hej så, Rolly. Hvad? Sylvester? Hej. Jeg synes nok, jeg hørte valpe. Hvad laver I hernede? Hej, jeg hedder Kia, og vi leder efter strandskaller. Nå, men I får altså ikke min skal, for den sidder fast på min krop. Men jeg tror godt, jeg kan hjælpe. Følg efter mig. Det her er et af mine yndlingssteder i hele havet. En undervandsstrøm fører alle mulige slags skaller med herhen. Wow! Bare vælg den, I vil have. Skinne. Den der strandskal ligner Anas. Ja, den gør. Tak fordi du ville dele din muslingssted med os, Sylvester. Det var da så lidt. Vi ses lige pludselig. Abonner for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.